Jeg håber nemlig, du er, fordi vi er på nu. Haha, jeg sagde noget først. Programmet præsenteres i samarbejde med kriminiminemlig.com. Vi kunne godt bruge annoncører, så hvis du har penge og vil i podcast, så kontakt os. Nemlig har ikke sponsoreret os, men det er jeg fandt lige på det. Hvad så? Velkommen tilbage til Ytringspligt Podcast. Lars Krav Andersen, kriminiminel, mig, Alex. Og vi er tilbage. Vi har et stort program foran os i dag. Kæmpe program. Så mange tabs, at jer hardcore YP lytter, og i øvrigt skud ud til... Fuck, vi fik det at vide i Patreon. Der var folk, der var taget ind til Jordan B. Peterson i YP-tøj. Oh ja, det er fucking sejt. Altså, første, det vildeste, det er selvfølgelig, man tager fuldt jakkesæt på, det var Jordan B. Peterson. Det var, Jordan B. Peterson havde et YP-jakkesæt på. Det havde været sygt. Det havde været fuldstændig. Men hey, så ja, to, tre, hvor mange der nu har været til Jordan B. Peterson med YP-merch? Let's fucking go. Og det med jer, der ikke har YP-merch, der kan man selvfølgelig få det ind på ytringspligt.com. Men hey, vi har masser, Lars, i dag, der har været folkemøde. Ja, på Bornholm. De har været pissefulde, og det har vi ikke engang forberedt, men vi skal selvfølgelig også se Alex og Magnus, der tager sig som skattefinansierede tosser. Det var en det kan noget. Vi har masser af ting. Vi tager den simpelthen bare fra en rimelig god ende af. Kommune afviste at servere vegansk mad for børnehavebørn. Nu vil vegetarisk forening hive kommunen i retten. Politiet afviser, der er det her med, at... Sikander Siddiq, han er simpelthen, jamen det er så tavligt. Det er jo racial profiling, at han har henvendt sig til politiet, og de så bagefter har stillet ham spørgsmål. Så der er den sag. Og, det er virkelig svært. Ja, den sag, jeg sad og så det, og jeg tænkte, hvem fanden skal jeg holde med? Fordi hvis det havde været alle andre end en eller anden afskyelig politiker, jeg i forvejen har meget lidt sympati for, så var min sympati jo straks hoppet over til den borger, der bliver sådan konfronteret med, at politiet vil have... navn og adresse og fødselsdato og sådan noget, men jeg synes, jeg ved ikke rigtigt her. Der synes jeg begge to, de er nogle tosser. Ja, jamen altså, og det er de faktisk også. Så har vi det var den, jeg lige havde. Så har vi Søren Pape Poulsen, der kalder det en fejl at stemme ja til borgerforslag om rigsret. Ikke vores finest moment. Der er mange ikke finest moments i konservativ folkeparti. Ja, han skulle nødig være uenig med sin magthavervenner jo. Der er en, for satan, nu skal vi se, den fløj lige væk her. Coronakrisen viste vej til en stor uudnyttet arbejdskraftreserve fra Finans.dk. Er det sådan noget, noget positiv washing af hele det menageri, vi har været igennem, der har semi-destrueret samfundet hele og det, der økonomien? Gjorde, at McDonald's ikke har kunne få nogen medarbejdere, eller H&M ikke har kunne få nogen medarbejdere. Og inflationen er eksponentiel. Ja, vi har også lidt i forhold til økonomi. Ja. Så er der Ezra Miller, og de har altså fået tilhold mod nogle andre, som dem har været... Det er en ulæselig artikel, som er en lille smule morsom. Det er lige før, vi skal starte med den. Det er ret sjovt. Det er mere formen, der er sjov, end indholdet. Ja, men det er helt... Lad os lige tage det her igennem. Skatteministeren bliver spurgt om sorte ting og sager, hvide ting og sager, og han har svært ved at kunne svare på noget af det. Det skal vi også se. Så bliver der afbrudt. Prøv at høre, det er det, jeg mener, vi har et langt program. Og bare vent og se. Altså, glasuren på kagen kommer til sidst. Og den er rimelig sharp. Vi skal være klar til glasuren på kagen klokken 16, fordi der bliver glasuren pålagt. Debatten blev afbrudt til folkemødet. Dem, jeg elsker at have, eller havde jeg jo ikke nogen som helst, men dem, jeg i hvert fald ikke bryder mig særlig godt om, det er jo... Du mindst elsker. Det, og jeg aldrig kan udtale navnet på... Extinction Rebellion. En eller anden årsag vil jeg gerne kalde dem for Dominican Republic. Jeg ved ikke hvorfor, men det er ikke det, de er. De er Extinction Rebellion. De har gjort nogle dumme ting, som de jo plejer at gøre. Og selvfølgelig så er de stolte over det. Så er der hovedemnet, inden vi går ind i glasuren. Og her kommer vi til at bruge noget tid. Hvis du er hver tredje dansker, tror jeg, sådan et eller andet i den stil, der skylder penge til staten. Hvis du har staten som kreditor, ja. Så kommer de og tager penge selv. Der er ikke rigtig blevet lavet særlig mange nyheder på det her, og det er lidt åndssvagt, så vi hopper ind i både deres meget forsimplede faktaark, der i virkeligheden får det til at lyde som om, det er en helt vildt for en god idé, og så hele selve aftalen. Vi kommer ikke til at gennemgå hele muligheden, det er 8 sider, men måske gør vi alligevel. Altså statens store sugerør ned i dine lommer, hvis de mener, at du har givet dem for få penge til at føre krige og bekæmpe planter for og sådan noget. Ja, lad os bare sige det sådan her. Hvis at du skylder penge til staten, så normalvis så laver man en eller anden afbetalingsaftale, og så kan man betale det af. Men i det her tilfælde, der går de simpelthen ind, og så siger de, du skal give os penge bare fordi du lever. Og så bagefter, så hvad der så er tilbage, der kan vi tage op mod 60% af det,
bare fordi at vi synes, du skylder os penge, og så kan du prøve at leve for resten, kammerat. Så det er, og det er først fra næste år, så der er lidt tid nu til, at man kan være i live. Men man har lidt tid absurd til at undgå at være lønmodtager, for det er jo det, det hele hængsler på. Det er, at folk er lønmodtagere, og der er kildeskat, og så kan myndighederne selv gå på eventyr i ens pengepunkt. For hvis ikke skat var tyveri før, så er det det sagde man nu. Altså nu begynder vi at nærme os. Det har hele tiden været. Har vi ellers, Lars? Jamen, så har jeg noget om vores allesammens kæmpestore helt, Julian Assange, altså ham formanden for Wikileaks, der hjalp med at afsløre grusomme krigsforbrydelser begået af mest USA's militær. Han skal altså udleveres til USA nu, tyder det på, og det er ikke særlig godt. Det er ikke særlig godt for Assange, og det er ikke særlig godt for pressefriheden og friheden generelt og alle sådan nogle ting. Så har vi også, hvad har vi der? Vi har simpelthen det samme. Jo, så har jeg også noget, der sådan, kører lidt ind i temaet om det her med lønindholdelse og sådan noget. Fordi staten har jo sådan en finger med i økonomien, og de vil gerne have økonomien til at være digital. Altså digital på den måde, som de kan kontrollere. Så de vil nemlig, jeg omformulerer det. Ja. Folk har problemer med at skaffe byttepenge på grund af, at samfundet er ved at blive kontantløst. Og det er en del af den trend, som du også beskriver der. Og så en anden ting, der kører ind i den trend, det er nemlig, at PT, vores allesammens efterretningstjeneste, der er medfinansierer af venstre ekstreme grupper, der skriver rapporter om folk, de ikke kan lide, læse os og cybernauterne. Altså cybernauterne skriver noget om. Ja, om os blandt andet. Nå, dem, de vil gerne have endnu mere adgang til myndigheders databaser, sådan at de kan høste alle mulige oplysninger om Gud og hver mand, uden at det er så besværligt for dem. Så det er sådan de ting, jeg havde med, som jeg synes var mest grælle. Og så har vi også, så har vi jo også The Raid, ikke også? Så kan jeg få det i chatten, hvis der sidder nogle raiders med derude, fordi at vi skal ind, og så skal vi raide Twitch-chatten for politiets online myndighed? Politiets online patrulje. Fordi at de har altså tænkt sig at sidde og spille CSGO i dag. Og er det CSGO, de spil? Nej, men de vil spille flere ting. De vil også spille Minecraft og Fortnite. Men, de skal lige vise flaget ind på Twitch. Og det gør vi selvfølgelig også. Vi har før rated Markus HD. Han lagde ikke mærke til det. Jeg skrev sammen med ham bagefter, hvor han sagde, var der, det lagde jeg så ikke mærke til, der var. og nogen, der havde skrevet. Han er så stor, at vi druknede simpelthen i mængden. Men hvis, jeg ved jo ikke, hvor mange, der kommer til at sidde og se, mens på en Twitch-kanal for politiets online enhed, online patrulje. Men hvis det er noget, der minder om Radio Loud, så er der ikke været nogen, der ser det. Og hvis det er noget, der minder om, jeg ved det ikke. Så, men nu må vi se, vi kommer i hvert fald til at gå derind, og så ser vi nogle sjove ting i chatten, og det skal vi være med til at gøre. Så det bliver rigtig sjovt. Og så har vi altså Thomas versus Gyldborg, der allerede fra start af har sendt 88,50 kr. Skriver, så får I lige lidt, når jeg nu for en gang skyld sætter live fra Thomas, v.s.gyldborg. Jamen, .. Tak, fordi tak, Thomas. Fedt. Og 50 øre. Og der er simpelthen masser af F's i den her chat her. Der er både fra Grøj på Joy 3 og Victor G og Benny Gameplays og hele banden. Så det er fantastisk. Vi starter på lidt sjovt, Lars. Ja, da du refererede nyheden her, der kunne jeg slet ikke forstå, hvad du refererede, fordi Nej. Du var tro imod, var det Sound Venues form? Ja, de havde skrevet en god artikel om dem, som var altiders, fordi at der var nogle andre, der havde fået. Det er svært for mig. Så det skal lige siges, jeg er ret overbevist om, at den her, den er blevet lavet en lille smule om, siden jeg læste den. Men ikke desto mindre, så er pointen der endnu. Ezra Miller, som er, hvis ikke man kender ham, så er det en makker, som er med i Fantastic Beasts. Det er ham, der spiller sådan en emo-troldmand. Dreng, trolddreng. Vi ser et billede af ham nu, til dem, der kun lytter med. Han er den mest emo-udseende fyr, jeg har set i et stykke tid. Han kunne godt have været med i The Rasmus i nullerne. Men han er han ser blodfattig ud. Ja, men det kan være, han er det. Han er med i den, og så er han også med i en anden stor rolle, som jeg lige nu. Nej, det er han med i The Flash. Han er The Flash. Og så er de her kommer også med en stor Flash-film, inden alt for længere, når vi er med i nogle af de andre. DC Extended Universe-film. Ezra Miller får tilhold mod 12-årigt barn, skuespilleren Stage i DC Extended Universe er angiveligt talt det. Den her artikel, der nu har de lavet det om, så de refererer til ham som Miller, eller okay, kort og lang er, Ezra Miller
er... Har I rettet queer? Det bedste i deres artikel? Ja, de har rettet meget af det, men den er stadig meget sjov. Han er queer, og vil gerne refereres til som de og dem. Og det er jo så morsomt, når at en artikel så starter ud med at være fuldstændig true til det, at... Men okay, så jeg prøver at læse lidt op her. Endnu en problematisk sag for Flash-skuespilleren Ezra Miller har ramt pressen. Ifølge The Daily Beast har Miller fået tilhold mod et 12-årigt non-binært barn, som ifølge barnets forældre har opført sig upassende og truende over for deres familie og gjort tilnærmelser mod deres barn. Og nu er det så der, hvor der bliver sagt mod deres barn. Og så tænker jeg, fordi at på det her tidspunkt, der er artiklen altså skrevet omkring, at de og dem og deres er også Ezra Miller, så den bliver en lille smule svær. Sagen kommer kun en uge efter, at forældrene til den 18-årige miljøaktivist Tokasa Iron Eyes også søgte tilhold mod Miller. De anklagede skuespilleren, og jeg formoder, at Dakota Iron Eyes er enten flere personer eller en person, der refererer til sig selv som de og dem. Fordi at Dakota Iron Eyes også søgte mod tilhold mod Miller. De anklagede skuespilleren for at have brugt vold, afpresning, trusler om vold, frygt, paranoia, vrangsforestillinger og stoffer til at påvirke Dakota Iron Eyes, der også er non-binær, siden at de var 12 år gamle. Igen, jeg ved ikke, om der er tale om flere mennesker, eller om der er tale om en. Det er meget svært, og når man ødelægger sprog på den måde. Jeg har også lige prøvet, og jeg søgte bare på han, inden I kan ikke lige se det, fordi jeg har kortet bunden af vores side her. Men når jeg søger på ordet han inden i artiklen, så er der ingen steder i, lad os sige, brødteksten, hvor man kan finde ordet han. Det er kun i andre overskrifter, hvor man kan se, at der er så han, og der er også noget andet, top tracks, et eller andet. Men i selve artiklen her, kan man ikke et eneste sted finde det almindelige stedord, når man taler om en mandsperson. Så er det jo ikke så naturligt at sige, jeg omsætter dig jo heller ikke altid som Alexander. Og nej. Alexander det og Alexander det. Men nogle gange så hopper jeg... Mellem. Men bare allerede her, hvis man tog den sætning, der hedder, forældrene anklagede også Miller, hvis man skiftede Miller ud med... anklagede også ham, fordi de jo lige taget det i reference til noget andet, hvor de også siger Miller. Så nu ville det være naturligt, at man så refererer til ham som ham, hvor de så havde sagt, forældrene anklagede også dem for at have påvirket dem, de til at identificere sig som non-binære transkønnet. Disse anklager blev benægtet fra en Instagram-konto, som ifølge Daily Tokyo Beast tilhører dem. Altså, det er sådan en, så bliver den lige pludselig, det giver ikke nogen fucking mening. Det er svært at kommunikere lige pludselig. Det giver ingen mening at tænke, hvis man skulle bygge en bro eller få et fly til at flyve. Lad os sige, at air traffic control, altså flyveledere, skulle begynde at sige woke-sprog, og sådan bytte ord ud. Til sidst så er så sproget jo ubrugeligt til at viderebringe information, og det synes jeg, det her er lidt et eksempel på. Så heldigvis er der ikke nogen, der dør af, at de skriver en dårlig artikel, men sådan hele essensen med, at man degenererer sproget til, at man til sidst bare overhovedet ikke ved, hvad der er sket. De og dem bliver, det er en person, og han er der ikke noget af. Ingen forstår noget. Men det skal så siges, og til forsvar for journalisten, der skrev artiklen, som så også har fået ændret noget, at han var også kommet til at skrive overskriften forkert, Jacob her, han har været med til at kommentere inde på SoundVenues Facebook-kommentarspor, hvor folk jo er meget hurtigt til at sige, prøv at jeg kan jo ikke læse det her, hvad fanden er det for noget ubrugeligt fis, at det giver jo ingen mening, hvor han har skrevet, ja, du har ret, altså, så, men ja, ikke noget fis, og hvor var det bare morsomt, var det ikke for pokker, skal vi sige noget mere morsomt? Fordi skal vi have vores allesammens event fra Folketinget? Nu kører vi den som vi kører den ligesom Lost. Vi har en scene, og så bagefter så ser vi, hvad der skete før scenen. Så får vi et flashback til, hvad der foregik før den her scene. Så nu sender jeg dig en scene fra Sikander Siddiqs Facebook. Og han skriver herinde på sin Facebook, Vil Søren Pape blive stoppet af politiet på folkemødet? I går aftes på folkemødet, efter partilederdebat, gik jeg en tur med min kammerat og min bror på Allingehavn. Pludselig bliver jeg råbt op af politiet og bedt om at give mit navn og CPR-nummer. Bla bla bla. Lad os prøve at se den. Hvis det ser ud som om, at den er gået til. Den ser ud til at være lidt sjov, men vi kører. Ja, hvis du gerne vil finde dig. Ja, ja. Og de har så i øvrigt sløret, han har sløret alle folks ansigter. Skal vi starte, Mads? Skal vi starte? Nej, nej, nej. Det skal ikke være scenen, hvor politiet retter henvendelsen. Det her det er det vildeste, jeg har oplevet. Jeg bliver stoppet på Blågårds Plads som 15-årig. Men som 35-årig politisk leder for partiet Frie Grønne har lige været op og diskutere med partilederne, så bliver jeg gud fandme stoppet af politiet her, og jeg bliver bedt om at give mit navn. Det her, det er fuldstændig sindssygt, det her.
fuldstændig sindssygt. Så tag lige deres nummer, så vi lige kan dokumentere det her bagefter. Det er jo fuldstændig sindssygt. Men er det nu også så sindssygt, Lars? Fordi at så kunne man jo meget hurtigt gå ind til en TV2-artikel for eksempel, hvor at den med overskriften "Politiet afviser partileders anklager, rettede selv henvendelse til betjente". Det her, det kommer i kølvandet på, det er lige før vi skulle se den video først, men det kommer i kølvandet på, at der er nogle aktivister, der er gået op på en scene og opført sig som pattebørn. Og, det er den Dominikanske Republik, eller var det noget, du sagde? Ja, du, hvad fandt de nu hedder? Ja, Extinction Rebellion. Det her, det bliver lidt ud over dig, men nu tager vi lige, hvad politiet siger. Politiets forklaring er direkte usand, siger Sikander Siddig, og anklager betjente for at holde hånden over hinanden. Politiske leder for Fri Grønne, Sikander Siddig, anklagede fredag Bornholms politi for at profilere ham på grund af hans hudfarve. Det skulle ifølge politikeren være sket, fordi han havde forladt partilederdebat på folkemødet og blevet råbt af politiet. Og råbt an af politiet. Her bad politiet ifølge Sikander Siddig om hans navn og hans CPR-nummer. Efter at have været blevet stoppet og bedt om bla bla bla, smed han videoen ud på Twitter. Den udlægning er politiet dog ikke enig i, og Bornholms politi oplyser nu, at det var Sikander Siddig, der selv henvendte sig til politiet og opgav sit navn. Det fremgår af en pressemeddelelse, som Bornholms politi har sendt ud lørdag eftermiddag. Politiet rettede på baggrund af borgerens oplysninger henvendelse til de to personer og bad dem om at identificere sig, hvilket de gjorde. De to personer var i fællesskab med en tredje person, der rettede henvendelse til politiet og oplyste, at han var partileder for partiet Fri Grønne. Det her, det lyder som om, at jeg har aldrig nogensinde hverken givet den ene eller den anden ret, for jeg har jo ikke været der. Men jeg synes, okay, nummer et, der fandme mange fulde partiledere til Bornholmerfesten. Der er faktisk kun. Der er faktisk fulde kun. Og han er lidt op at køre, så jeg siger ikke, han har taget en bavien. Jeg siger ikke, han har drukket et lille glas med. Jeg ved det ikke, jeg kender ham ikke. Men han er op at køre, og jeg tror, i den her sag, der vil jeg simpelthen sige, jeg tror, politiet godt kunne have ret. Jeg tror ikke, at de laver racial profiling til et folkemøde, og der er gode odds for, at han er en, man godt kan genkende. Hans billeder, hvor han står og knækker sine knor, der man jo fandme set i flere år efterhånden. Er der noget af den her video, vi ikke har set før? Ikke har set før sådan generelt, sådan George Floyd-agtigt, eller hvad tænker du på? Nej, jeg mener, giver det nogle nye informationer i forhold til, om han ikke har ret, eller han har ret? Nå, det er den samme video, som han havde på sin Facebook. Men det jeg så har at sige, det er, at Sikander Siddig, han udtaler, at det som politiet siger, det er decideret usandt. Hvilket usandt er sådan et politiker-term så for at lyve. Man vil ikke sige, at folk lyver, men man vil godt sige, at de lyver, og så siger man, at de taler usandt. Man vil gerne referere til, at folk lyver, men man ved godt, at de ikke lyver, og så siger man, det er jo usandt, det du siger. Det er jo, jeg er stensikker på, at han godt ved, at det var noget rod. Og nu er han jo nødt til at lade den blive op på sin Facebook, fordi at, ja. Men der er altså 3.800, der har liket den, og 1.200 af dem har lavet sådan en haha-grine-emoji, da de har liket den. Så det er, hvad det nu er. Skal vi prøve at se den video med de der folk, der står op på scenen? Jeg har den også liggende her, et eller andet. Mener du, hvor vi opnår peak druk på folkemødet, eller mener du... først, så tager vi peak druk lige straks herefter. Det her, det er Extinction Rebellion, og jeg har faktisk også et klip fra Danmarks Radio, måske det er i virkeligheden et bedre klip. Nå, men det her, det er i hvert fald Extinction Rebellion, der på Twitter lægger op lige nu, klimakrisen kan ikke længere drukne i bla bla bla. Det har Øskar Toslers jo engang skrevet en sang om. Bla, bla, bla. Det er rigtigt, ja. Til gamle Ællinge hører man deres bla, bla, bla. Vi stopper debatten. Det er på DR2 for at kræve reelt borger, klimaborger. Jeg synes lige, vi skal se, hvad der sker, når sådan nogle bavianer, de afbryder nogle andre bavianer. Ja, for katten. Vin og skråle. Vi kan ikke høre, hvad I siger. Okay, der er ingen, der kan høre, hvad... Nej, men hvis du tager den her, jeg sender et link til Danmarks Radio, der har de klippet ud af debatten, hvor at... jeg skulle sige Klaas Thalgaard, det hedder han ikke. Han hedder Clement Kjærsgaard. Clement Kjærsgaard står og bliver lidt forbløffet over, der lige pludselig render de her... Hvad lader med op? Vi skal helt ned. De har bare lavet sådan greatest hits af borgermødet. Folk greatest. Er døde, folk er gået deres vej. Der er også... Fester, folk... og der har vi. Så lad os se, hvad der bliver sagt til det. Det står altså. Det ser også anderledes ud i dag. Jeg er nødt til lige at sige,
Klimakrisen er en konsekvens af økonomisk vækst. Hold nu kæft. Dette er direkte fra Erlinge-debatten. Nu er der sket noget, som vi ikke har set før nogensinde i det her program. Det er, jeg, at der er, nogen har fået en billet til Bornholm. Det er ærgerligt, at statsministeren ikke er her i dag. Nu skal I høre her. Kom nu. Det er meget demokratisk, at afbryde alle andre. Nå, jeg synes, det jeg er så træt af dem der. Jeg har det lidt på samme måde med Extinction Rebellion, der afbryder folkemødet, som jeg har det med Sikander Siddiq, og der har en konflikt med politiet. Jeg synes jo både, at folkemødet er et forfærdeligt arrangement, hvor magthaverne, de suger sig ned på skatteydernes regning, basalt set, og klapper hinanden på ryggen og siger, hvor fantastisk hinanden er, i øvrigt et sted, hvor de fleste danskere ikke har adgang til, og ikke kan få indkvartering til, hvis det var, de ville være der og sådan noget. Så de tager absolut det mest øde sted hen i Danmark, og svært tilgængeligt sted, og så holder de deres lille, de facto lukkede arrangement, hvor de står og er og fester. Enige, og fester for sygt sure sig ned. På tværs af partier, så Ja. Så altså, jeg ved ikke, om jeg umiddelbart har en stor, dybfølt kritik af Extinction Rebellion i forhold til det her, fordi jeg kan ikke lide nogen af dem. Altså, den ene side vil tage vores penge og vores frihed, og det vil Extinction Rebellion i realiteten også. De mener bare, at det går for langsomt, og så vil de gøre det i klimaets navn. Så jeg har ikke nogen sympati med nogen af dem, så at de afbryder et møde, det får absolut ikke, altså et møde med politikere, det får ikke mit hjerte til at banke et eneste slag ekstra. Jeg må sige, at de går sågar hen og siger, at det er i demokratiets navn, at de gør det. Hvor demokratiet, der vil jeg sige, det er jo ikke demokratisk, at der er en lille gruppe, forkælet, jeg synes, det virker forkælet, når man går op og gør det der, som afbryder eller andre. Jeg synes, det er mere demokratisk, at vi har et system, hvor man så vælger nogle folk, så jeg er ret uenig med 179 af det, men det er sådan status lige nu. Vi mangler nogle fornuftige mennesker. Sådan det. Men jeg synes, det er super udemokratisk, at de går op, og så tager de ordet fra dem, der står deroppe og laver deres tåbelige taleshow. Men noget, der til gengæld også er tåbeligt, og også er et show, ja, og lidt viser status, det niveau, vi er på her, det er altså, Er vi her nu? Jamen, jeg synes, vi skal være der. Vi er nemlig til det, folkemødet i virkeligheden handler om. Så kan man høre Magnus Heunicke gå og møde sin yndlingssang. Og så kan jeg spille det nu, og det vil jeg så gøre for ham. Dem, der er så heldige ikke at kunne se det her, så er det Alex Vanopslagh og der er og sundhedsminister som Magnus Heunicke, der springer rundt på en scene og giver den som DJ's. Og jeg synes også, at man kan uddrage noget principielt af den her sammenkomst af altså folk fra forskellige fløje, der fester sindssygt sammen. Det er nemlig, at jeg stoler ikke på politikere, der måske er på min side, når de har et så venskabeligt forhold til mennesker, der har angrebet friheden for ganske få måneder siden, hvor de har forhindret folk i at gå ture sammen i parker, hvor de har forhindret midaldrende mænd i at sejle kajakker sammen og drikke øl i deres private garager og lukket arbejdspladser og alle mulige grusomme ting, der har at gøre med krænkelser af vores allesammens frihedsrettigheder. Når så de alle sammen er venner bag gardinet, så tænker jeg, jamen er det bare skuespil det hele? Og det er det sgu nok i virkeligheden, fordi de er enige om præmisserne. Jeg vil have meget, meget mere respekt for en politiker, lad os sige en liberal politiker, der bare sagde, det der, det kommer jeg ikke til. De der mennesker, de er basalt set frihedens fjender. Jeg vil ikke have noget med dem at gøre. Jeg kommer i Folketinget og sviner dem til. Jeg gider ikke drikke øl med dem. Jeg gider ikke at lege DJ's med dem. Så den der politiske forbrødring, synes jeg, er et usundhedstegn. Og så siger folk, at man skal jo være gode venner, og det er jo bare politik, og man skal kunne snakke sammen. Jamen, jeg forstår ikke, men
nødvendigvis skal være venner med folk, der mener, at man skal sende politiet efter folk, der går ture med hinanden i parken. Altså, de mennesker har jeg ikke lyst til at være venner med. Men det er åbenbart sådan en ting, der sker på Christiansborg. Det er, at alle er hinandens bedste venner. Og det, ja, for at sige som Joachim B. Olsen, det brækker jeg mig over. Ja, jeg havde en lille lederkop på min hånd. Ja, jeg forstår det godt. Vi har til gengæld en, der var ude på folkemødet. Jeg synes, det er godt, at man kan netværke med hinanden, men for mig der er det en helt anden ting. Jeg ser, at økonomien er ved at falde fra hinanden, og så synes jeg, det er helt sindssygt, at de kan stå derude og lade som om, at der ikke er noget, der sker. Men det her, det er en fremragende artikel. Det er fra Ekstrabladet, og jeg glemmer lige, hvad han hedder, ham journalisten der. René, ham blev taget med MDMA, og er det ikke ham? Det var for et par år siden, der blev han taget med noget narkotika, som han havde puttet i nogle andres bagage eller noget i den retning. Nej, det ved jeg ikke, men han er i hvert fald ude og stille spørgsmål, fordi at der har været den her sag, vi snakkede en lille smule om det sidste gang, med at skatteministeren, han nægtede, eller ikke nægtede, han ville tænke mere over fremadrettet, når han brugte ordene sort arbejde. så nu har markeren her været ude og interviewet dem, og jeg synes, det jeg er vild med det hele. Vild med det hele. Jeg har ikke set det, så det her, det er True Reactions. True Reaction. Er det ikke René Fredensborg? Er det ikke det, han hedder? Jo, tror du ret i. Han er meget sej fyr. Fuldstændig gagak. Udtrykket sort arbejde er åbenbart krænkende over for sorte mennesker. Guggeluk, men Jeppe Bruus, vores skatteminister, står herinde, og han har faktisk allerede udtalt sig om sagen, som er startet af Jyllandsposten. Hvad med hvidvask? Hvad med sorte skyer? Du har jo udtalt om, at du ikke har brugt udtrykket sort arbejde for at genere nogen. Nå, det er det, jeg gerne vil lave. Vi kan lave en aftale om en interview, det vil jeg gerne, men jeg gider ikke stille op til det nu. Nå, okay, jeg vil bare lige spørge til... Jeg vil gerne lave to ting. Så hvis I gerne vil lave en interview, så er I meget velkommen, det stiller jeg gerne op til. Ja. Lige nu. Det er ikke sort snak, det der, vel? Overhovedet ikke. Det er helt reelt. Det kan jeg fanger den ikke. Nu. Så jeg stiller gerne op til et interview med Ekstrabladet omkring sort arbejde. Ja, det er udtaget til Jyllandsposten, tror jeg, det er det, jeg har læst. Ja, men det er bare... Men det bliver bare ikke lige nu. Nå, det er bare hurtigt overstået. Hvornår skal det være så? Jeg har lige sagt, det bliver nu. Så I må jo skrive til vores presseafdeling, så laver vi et aftale. Ja, okay. Ja, ja. God dag. Vi håber ikke, det var en hvid løgn fra skatteministeren. Er det godt, den kører stadig. Må man sige hvide løgne, sort arbejde, sort humor? Videre på festival med ham. Der ligger nummer cykler. Til Bornholm om sommeren, ikke? Jeg taler sort. Det må du meget undskylde. Jeg kommer til at se mod. Hvidvask. Kunne det være et udtryk, der er okay? Jeg har sagt til, at jeg gerne vil lave det interview. Jeg gider ikke gøre det nu. Nej, okay, fedt. Godt folkemøde. Det er fucking grineren. Det var bare et forsøg på lidt sort humor. Han minder mig lidt om Allan. Skatteminister Jeppe Bruus var altså ikke lige i humør til at udtale sig om, hvorvidt det er racistisk eller ej at bruge udtrykket sort. Jeg synes, det er den her slags sådan lidt gonzo-agtig in-your-face-journalistik, der er sjovt, og ikke så meget det, at man sidder og har de fine former, og folk... folk skal fanges på det forkerte ben, det er det, der er sjovt. Og så virker han som en man who has nothing to lose. Han virker som en kamikaze-pilot, der bare siger, du er mit mål, og nu flyver jeg fucking lige. Nu flyver jeg lige ind i højhuset, ja. Eller hangarskibet, eller hvad man nu har erfaringer fra den tid. Ja, det er sindssygt morsomt, og han er også bare faldet i woke-fælden, vores skatteminister her. I stedet for bare blankt at erkende, at det ikke er noget, han gider at gå med på, så tænker han, kunne jeg måske støde nogle mennesker, nogle tåbelige, retarderede mennesker fra mig, hvis jeg ikke tager lidt afstand fra det her. Og det er sådan den bane, han valgte at køre på, hvilket jo er forkert, og René Frederiksen gør et godt stykke arbejde. Og prøv at tænke på, hvis han bare fra start havde så sagt, prøv her, vi taler som vi taler, og sort arbejde, det er da ikke noget problem, jeg ser det også... jeg har tjent hvide penge, eller jeg har lavet whatever. Det er jo ligegyldigt. Hvis han bare havde sagt det fra start af, så var der ikke noget, så havde man ikke tænkt mere over. Og det brune punktum. Det brune punktum. Altså farver har jo sjovt nok en ret stor rolle i vores kultur og sprog og den slags, fordi vi har et farvesyn. Vi kan se farver. Så det er jo sjovt nok sådan, det er blevet. Og det er åbenbart også noget, man prøver at få demonteret nu, i hvert fald sådan lidt i det små. Simon Lars, kan du se farven rød egentlig? Det bilder mig ind, jeg kan. Men jeg har sgu da taget jordbær med i dag. Hold nu op. Ja, hvis man lige var til, det er jo sommer, og solen står højt herude. Vi ved jo, at vores lyttere og seere, når vi spiser på podcasten. Ja, jamen, det er dejligt. Fried barbecue, chicken fried barbecue. Har du aldrig set det? Det er ASMR. Det er for at vide, det er folk, de sidder bare og snakker, så spiser de et eller andet, så kan de spise barbecue, chicken, fried chicken barbecue. Ja. Og så sidder de bare, chicken fried barbecue, chicken.
Det er jo sindssygt. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvad der også er fuldstændig sindssygt, er noget, jeg vil bringe op. Kender du historien om Julian Assange og Wikileaks sådan i meget store træk? Ja, det var ham, der tog en svensk pige på brysterne. Det vil man gerne flytte over til i hvert fald, og de vil gerne have ham udleveret til Sverige på grund af nogle voldtægtsanklager, der overhovedet ikke hang sammen. Men det er ikke ham, det, der havde et stort julemandskæg, der boede inde på en ambassade i London. Lige præcis. Ham kender jeg. Ham kender du godt. Julian Assange, han er en af vores tids aller største helte, sammen med Edward Snowden. Julian Assange har jo drevet WikiLeaks, en tjeneste, der specialiserede sig i at publicere lækkede informationer fra verdens statsmagter, for ligesom at holde dem lidt i ørerne og udstille dem, når de gjorde ting, der var dybt kriminelle, umoralske og forkerte. Og, for eksempel sådan noget Edward Snowden, NSA. For eksempel sådan noget, eller Manning, hvad hun nu hedder til fornavn. Peyton Manning? Nej, ikke Peyton Manning. Men i hvert fald en anden lækør, der har... Han er quarterback for et eller andet. Ja, det er rigtigt. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvilken Manning. Så... Julian, han har hjulpet med at få offentliggjort nogle af de her ting, der afslørede ganske, altså ikke ganske, super alvorlige krigsforbrydelser begået af det amerikanske militær, hvor de i Irak og Afghanistan har tortureret, henrettet, sønderbumpet, skudt i smadder, alle mulige forskellige mennesker, der er overhovedet ikke fortjent det. Det har han så stået i spidsen for at få publiceret. Og det kan statsmagter ikke særlig godt lide, når deres forbrydelser bliver afsløret. Så det endte med, at Julian Assange, han søgte asyl på den, i Ecuador, men i London. Så han sad i ganske mange år på den ekvatorianske ambassade og havde asyl der, og nåede faktisk også at blive... kærester med Pamela Anderson. Det vidste jeg ikke. Det er god nok, at hun kom på besøg på visit derinde. Det er sgu da ikke det værste i hele verden. Ja, det ved ikke, men altså, men det var, det gik ud vist på, jeg tror også, hun havde været ude og så sige, at de vist nok var blevet boyfriend girlfriend, indtil de så ikke var det længere. Lækkert, hvis tidsmaskinen tog mig tilbage til 1995 eller sådan noget, så var jeg... Klassiske Baywatch-dag. Ja, det var dejligt, men i hvert fald så nåede den britiske regering så ved en operation at få ham hævet ud af ambassaden her. Jeg tror, operationen hed Operation Pelican. Operation Pelican, hvor de så fik ham fængslet i, tror det er Belmarsh-fængslet, i sådan et højsikkerhedsfængsel. Det lyder som sådan et andet fra et videospil, sådan Elder Scrolls Belmarsh. Ja, det er det sikkert også. Det you criminal scum. You, yeah. Det er også det her Tommy Robinson, eller det må jeg ikke sige, for så bliver vi demonetized. Whoops. Nå, det er også det, han har siddet, og nu har den amerikanske stat så snakket sammen med den britiske stat om at få Assange udleveret til USA på sådan nogle spionageanklager i forhold til de ting, han har hjulpet med at publicere fra de her leak-kilder. Så det principielle i det her er, at Julian Assange basalt set er en journalist, der har publiceret ting, som er blevet lækket. Altså man kan se analoge situationer til det her, hvor for eksempel New York Post har skrevet om de der lækkede Pentagon Papers, altså de har også bragt lækket materiale, og der er ingen, der har røget i fængsel eller har siddet i flere år. Men var ikke, Julian Assange den første, der angiveligt gjorde det? Jo, det er han, og han er mere ude af det dårlige selskab, end New York Post er, så jeg tror, at de forskellige efterretningstjenester og statsmagter, de ser ham som et nemmere mål, og han har været en meget større torn i øjet, fordi han har været mere effektiv til at få lækket de her ting, altså at irakere og afghanere er blevet tortureret af amerikanske soldater, og der har været sådan nogle henrettelsespatruljer, og man har beskudt folk fra luften, der, altså, hvor det var børn, og sådan nogle ret grimme ting, som ikke ville have været afsløret, hvis ikke der havde været personer som Julian Assange, der offentliggjorde det, og de her mennesker, der lækkede informationerne. Så nu står Julian sandsynligvis til livsvarigt fængsel, kan jeg forestille mig, i USA, og for hvad? For at fortælle os alle sammen om, at den amerikanske stat og andre vestlige statsmagter er nogle sindssyge kriminelle, der myrder folk i flæng, og nu er det så ham, der skal sidde i fængsel for det. Ikke de mennesker, der myrdede og torturerede folk i nogen særlig udstrækning.
De mennesker, der stod for det oppe i toppen, altså Bush, Obama, Dick Cheney og den slags mennesker, Condoleezza Rice og alle mulige andre grimme forbrydere, de lever jo i sus og dus af deres at skrive bøger og holde foredrag nu, men en god person, en god frihedselskende, sandhedssøgende person som Assange, han skal åbenbart rådne op i et fængsel. Det er til at græde over, og jeg synes, at man skal prøve at støtte ham, hvis man overhovedet kan. Gå ind og finde ham på Twitter og den slags ting. Men der er ting, hvor man kan donere til sagen og advokatregninger og den slags ting. Så ganske forfærdelig nyhed, at en af vores tids store står foran bare at skulle tilbringe resten af sit liv i fængsel. Må det ikke, at der er gode odds for, at han kommer ud igen? Så skulle han blive... Exonerated. Så skulle han blive... By Donald J. Trump. Ja, så skulle Trump komme ind igen, men sidste gang Trump havde muligheden for at benåde både Snowden og Assange, der gjorde han det jo ikke, selvom det havde været... Så meget på det dengang. Jeg tror, han ville blive mere på det nu. Måske, men det er sådan noget, han skal håbe på, fordi han kan være sikker på, altså Assange og Snowden og de mennesker, kan jo være sikre på, at den demokratiske regering i USA, altså demokraterne med stort D, de ikke har lyst til at benåde ham, fordi de er jo så russerforskrækkede, og de er jo selve indbegrebet af deep state. De er magthavernes magthavere, altså de kommer ikke til at benåde ham, så jeg frygter virkelig for, at Assange han dør i fængsel. Han har det også mentalt og fysisk temmelig dårligt af at have været indspærret så længe. Så meget, meget sørgelig nyhed, og det viser bare, at de gode de straffes, og de onde belønnes. Man bliver Nelson Mandela, der kommer ud, når han bliver gammel, og så kan live to tell the tale. Måske. Men, men det er jo en magthaver, der findes jo mange af dem. En af dem hedder Mette, og hun har fået sig en podcast, og det var som statsminister, ikke som socialdemokrat. Okay. Og der har hun sagt nogle dumme ting. Og det læser vi op nu. Jeg gider ikke at lytte til den. Så lige det, jeg får informationer fra hendes podcast, det er altså, hvad pressen skriver. Jeg nægter at lytte til mere af hendes podcastværk. Hold kæft, hvor min computer den cracker rundt lige nu. Mette Frederiksen, nu kan man bare sige... Mette Frederiksen, nu kan man bare sige alt muligt, som er forkert, helt uden at der sker noget. Aviserne trykker det. Og det er et sjovt citat, fordi Mette Frederiksen, hun er jo hele Danmarks Facebook-statsminister. Hun nægter jo i høj grad at stille op til interviews, men vælger kun at komme ud på sin egen platform til sin egen vælgere, eller folk, som har en relevans for hende. Hold pressemøder med 9 minutters varsel og sådan noget. Ja, og så har hun lavet en podcast, hvor hun lader som om, at hun er demokratiets stemme, men hun er jo i virkeligheden bare sin egen irriterende stemme. Hun siger i podcasten, jeg oplever et skred i den offentlige debat. En ny tendens er jo, at man kan stille sig op og sige ting, som er helt forkerte, uden der sker noget. Helt omkostningsfrit kan man bare påstå noget om andre mennesker. Det er jo ikke helt rigtigt. Men det er jo noget, som de jo selv er glade for. Og fortsætter hun og siger, og det bliver trygt i avisen. Journalisterne gengiver det. Der er ingen, der ligesom siger, hov, er det nu rigtigt, det du siger? Eller, har du noget at have det i, siger Mette Frederiksen i podcasten. Og der kan jeg så sige, jo, Henrik Qvortrup, han plejede faktisk at være rimelig god til, dengang hun holdt pressemøder, at så lige række hånd i vejret, som den sidste, der fik lov at blive taget, og så sige, hey, og i øvrigt, men passer det nu også? Ja. Og det kan hun jo ikke lide. Hun kan jo ikke lide kritiske journalister. Hun kan jo ikke lide, hun vil jo gerne have, at folk bare tager det, selvfølgelig ikke fra modsat side af, vi har det i stedet og tænker, hold kæft, hvor er hun bare fuld af lort. Ja, og det hun siger her, det giver jo super god mening for en autoritært sindet statsminister at beklage sig over, at folk har lov til at ytre sig i medierne, og der ikke bliver slået ned på dem på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige, hvilken slags konsekvenser hun mener, det skal have for folk. Hun var jo også her for nylig, der stod hun og talte med, var det chefredaktøren for Berlingske Tidende, som hun stod og troede med en politianmeldelse, hvis han... Jeg kan ikke huske omstændighederne bag det. Men hun er et hæsligt menneske, der egentlig på bunden foragter ytringsfrihed, fordi magthævere, og især autoritære magthævere, deres største fjende, det er, at folk kan få lov til at ytre sig frit om dem, og kritisere dem, og forhåne dem, og i den dur. Så det er forståeligt nok set fra Mette Frederiksens synspunkt, at hun beklager sig over,
at aviserne trykker historier, som hun ikke kan lide. Ja, det kan jeg godt forstå fra hendes synspunkt, men det er ikke noget, vi andre skal være glade for, og det er en udvikling, som er helt hæslig. Altså, hun står basalt set og siger ting, der rimer lidt på indskrænkelser og ytringsfriheden. Hun siger, at selvom jeg efterhånden har ret brede skuldre, så må jeg lægge ryg til meget. Også mange ting, der ikke er rigtige. Mange ting, der er rigtige. Prøv at tænk på, hvor meget hun har fucking lovet og bedraget igennem hele coronasituationen. Ja, altså, ting, hun ikke kan huske, og sms'er, der er blevet slettet. Ja, og hvor mange mobiltelefoner, jamen det ved jeg snart ikke. Altså, og hvor de er blevet af, og hvorfor jeg lige har slettet de beskeder på de forkerte tidspunkter, jamen det er jo bare et tilfælde. Altså, det er jo bare et tilfælde. Det er en hets. Nej, men hun, jeg var bare sådan en, for helvede, ikke? Ja, og det er bare endnu et eksempel på, hvor uheldige vi er i Danmark lige nu med den statsminister, den politiske regering, og den retning, det går, nemlig den her meget, meget autoritære, magtbegærlige retning, det er en meget, meget grim tendens. Det er noget værd at råd. Jeg kan se, at vi allerede er i gang i 42 minutter, og vi er ikke engang kommet til økonomien endnu. Jeg synes, tiden flyver afsted, Lars. Jeg synes, at vi gemmer et par af de her historier til senere. Og så skal vi lige tage den her? Ja, lad os gøre det. Eller skal vi hoppe? Nej, jeg synes der er nogle hurtige principielle ting, man kan sige om den her inflationshistorie. Okay, Danmarks Radio har lavet en artikel. Inflation braverløs, og Danmark er blandt de europæiske lande, der hjælper befolkningen mindst. Og hvor er det bare skønt, sagde jeg. Ikke det siger de, det siger jeg. Hvis man går lidt ned på den her kigger, så har de en graf, hvor der står, det har landene gjort. Og der, den er relativt let for at forstå. Og Danmark har kun én søjle. Vi skal længere ned, Lars. Jamen, det her med hjælpepakker, der elsker jeg, at vi er i bunden. Dejligt. Det har landene gjort. Så der har vi en masse forskellige lande. Vi har Tyskland, Frankrig, Portugal, Sverige, Østrig osv. Og så har vi Danmark nede i bunden. Danmark har gjort lige så lidt, eller lige så meget som Finland, og lige så lidt, eller lige så meget som Estland. Men alle de andre lande, Litauen, Norge, Irland, Holland og hele vejen opad, de har så gjort meget mere. Så Danmark har den røde streg. Så hvis du sidder og lytter til det her, og du ikke kan se det visuelt, så kan jeg fortælle dig, at vi har én streg, og den er rød. Hvor mange af de andre lande har mange forskellige streger på deres graf og de forskellige farver. Så den røde er udbetaling til udsatte husholdninger. Det er det eneste, Danmark har gjort indtil videre. Men de andre muligheder, man kunne have gjort, og som de andre lande har gjort, er reduktion af energipriser, som havde været rigtig... Ja, det kan vi da ikke rigtig gøre. I en stor velfærdsstat, der vil have alle folks penge. Det kan vi ikke have. Så er der udbetaling til alle husholdninger, som er noget, som Tyskland har gjort, Frankrig har gjort, Letland har gjort, og Irland har gjort. Godt, vi har det. Også godt, vi har det. Men til gengæld reduktion af energipriser, det har stort set alle lande, bortset fra... Altså europæiske lande, bortset fra Norge, Litauen, Rumænien, Danmark, Finland og Estland. Men alle de andre har været ude, og så har de reduceret energipriserne. Men her der har var det skatministeren, der gik ud og så sagde, nej, fordi at, så er det dårligt for miljøet. Det er dårligt for klimaet, for så kører folk... Det bliver dårligere for klimaet, at man kan købe benzin til 17 kroner. Ja, altså, prøv at tænke på, hvis man så kun kunne man køre rundt til benzin til 15 kroner. Var det dårligt for klimaet. Det er jo stadigvæk en rekordhøj pris. Prøv at tænke på, hvor dårligt corona var for klimaet, så du kunne købe benzin for 8 kroner eller sådan noget. Det kostede ingen skid. Altså jeg kan huske, jeg kørte afsted i coronatiden, og jeg kunne bare køre præcis lige så hurtigt, jeg måtte køre. Ned af motorvejen, hold kæft, hvor det kostede ingen skid benzin. Nå, men så er der direkte, så er der reduktion af pris på offentlig transport. Det er blandt andet noget, som Tyskland har gjort, Sverige, Østrig har gjort, og Belgien har gjort. Der er jeg så der, hvor at, den er svær, fordi at jeg kunne vildt godt tænke mig, at de bare kunne få det til at køre rundt, men lige nu, der har det bare sådan lidt, privatisere alt offentlig transport. Ja, 100 p. Flixbus, tag en flixbus sted for toget. Prøv at tænke på, hvis de har noget, der hedder Flix Trains. Prøv at forestille dig, hvis man udlejede de danske statsbaner. Til Flix Trains. Hold kæft, det ville være fantastisk. Direkte støtte til udsatte virksomheder. Er der også nogen, der har gjort ikke i Danmark? Det har man gjort i Norge og Letland og så videre. Loft over energipriser. Heldigvis heller ikke det. Priskontroller er jo simpelthen bare det kommunisme, det stof, som kommunisme er gjort af. Så man kan sige, det er sådan lidt en mixed bag det her. Jeg er glad for, at Danmark ikke har været helt op i det røde felt i forhold til at pøse penge ud. Altså ufinansierede penge ud i økonomien. Men hvis man skulle plukke nogle af dem her ud og så sige, at det var en god idé, så vil jeg jo sige øget befordringsfradrag for eksempel. Ja, lad folk behandle deres egen penge. Reduktion af energipriserne. Jeg forstår på den måde, at hvis man fjerner nogle afgifter, jeg synes ikke, at man skal gå ind og så sige, dong, her er der kappen, I må ikke sælge. Det sådan skal ikke være. Man skal bare sige, nu fjerner vi nogle afgifter på det her. Og nu er det offentlige jo lige nu stadigvæk, altså det er jo stadig fucking staten, der betaler minuset hele tiden. Så jeg ved ikke, den er svær. Men jeg synes i hvert fald, at øget befordringsfradrag og reduktion af energipriser,
Det giver fin mening. Ja, jeg er enig. Alt, der har med opretholdelse af negative frihedsrettigheder at gøre, altså lad folk beholde, hvad de retmæssigt ejer, er glimrende, men at trykke penge og bare sende dem ud med helikopteren og styrte dem ned over folk, det er en super dårlig idé, hvis man gerne vil have et sundt pengevæsen. Men det er jo basalt set ikke det, som politikerne er mest interesseret i at have. De er mere interesseret i at være populære. Særligt Maj Minna Villadsen, hun er ikke særlig glad for det. Hun siger, jeg synes, det er en pinlig bundplacering for Danmark, som om vi altid skal måle os med andre lande. Det er lige når politikerne har et eller andet, de mener sig lidt, vi skal sammenligne os med alle andre, så skal vi være meget bedre end dem til at give penge ud. Pinlig bundplacering for Danmark, det viser, at vi hjælper i mindre grad end vores nabolande. Det er mennesker, dejligt. Der er hårdt ramt af inflation. Jeg synes, vi skal give en håndsrækning. Jeg synes, vi skal lave noget mere inflation for at hjælpe på inflationen. Ja, men det er jo virkelig det, ikke også? Altså, jeg har det sådan lidt her. Jeg synes ikke, der er særlig mange ting, Danmark gør, der er fornuftige, men lige her, der har det sådan lidt, hvor er det glimrende, at man, lad os så sige, så tager man den der fucking varmecheck der. Det er idiotisk, det skulle man aldrig gøre. Men så er de jo et år om at give den. Altså det er jo først, er det til november eller sådan noget, man får den, og det var de oktober mennesker, sidste der, år, de opfandt. Der led i sidste år med varmen, de er nok døde nu. Ja. Men altså, de er meget langsomme til at komme i gang med det her. De er glade for at give penge ud, hvilket faktisk i det her tilfælde er rigtig godt. Fordi at vores økonomi har ikke godt af, at de bare opfinder nye penge. Det er det, de gjort i alle mulige andre lande, ja. Ja, og selvom at de prøver at bilde os ind, at det er på grund af Ukraine, at det hele går galt. Nej, det er ikke skidt med, meget lidt med Ukraine at gøre i hvert fald. Men nu kommer vi til hovedhistorien. Hovedhistorien. Den her myre væk. Som er flyttet ind på min computer. Jordbærmyren. Hovedhistorien. Lad os tage TV2-artiklen her. Og så sender den til dig. Bum, elum, bum, bum. Og hvor er det skønt at se, at vi har 423 mennesker, der ser med på en tirsdag kl. 15.47. Det er imponerende. Hvad er godt udenfor? Men det kan være, at de sidder udenfor og ser det. Hvem ved? Og hvis man gør, så smider os på en soundbox på fuld skrue. Tillykke til alle studenterne, for helvede, der er jo snart ikke nogen, der ikke har fået hue på efterhånden. Og hvis ikke du har fået hue på, så fuck den hue. Jeg er også ligegyldig alligevel. Det er en super underlig flok studenter, der kommer ud nu. Altså ikke, at de sådan i sig selv er underlige, men det er et underligt forløb, de har haft. Ja. De har jo ikke været i skole i lange, lange perioder, og de har ikke haft så mange eksamener og sådan noget. Deres uddannelse er virkelig blevet devalueret, og det her kan de jo ikke gøre for. Fordi man kan ikke gøre for, hvornår man er født, og hvornår man skal i gymnasiet. Men hvor er jeg dog egentlig glad for, at jeg gik i gymnasiet fra, hvornår var det nu, 96 til 99, og ikke fra, hvornår 20 til 23. Min venners datter sagde til mig, jeg skulle blive dummere. Og hun mente det dybt seriøst. Sund og fornuftig, siger jeg, skulle blive dummere. Altså, de har jo kunnet sige fra, så kan de sige, jeg tror, jeg hoster, så jeg har nok corona. Og det har de altså kunne. Jeg tror sågar stadigvæk nu her. Det er ikke lang tid siden, jeg snakkede med hende. Og der var folk dukkede ikke op til klasserne. De havde skulle lave hjemmeundervisning. Der er ikke nogen, der har fulgt med. Og kravene for at bestå er jo også ekstremt minimale. Så der er sådan noget. Ja, det er ikke. De mennesker bliver ramt på deres livstidsindkomst. Det tror jeg altså i gennemsnit. 100%. Der kommer de mennesker til at klare sig dårligere. Og det er jo mega, mega forfærdeligt og en katastrofe, at unge mennesker, der ikke var i nogen som helst far for noget som helst, de skal rammes. Altså, de kommer også til at mærke det her om 20 år på marginalen, og jeg er sikker på, at Danmarks Statistik vil kunne uddrage et tal, der vil vise, at det kommer til at passe, ikke? Men ja, jeg er virkelig ikke misundelig på unge mennesker i dag. Det er jeg ikke. Nej, men skud ud til alle jer, der har fået hue på, eller skal have hue på, eller kunne have fået hue på, den klæder jeg. Så det er fantastisk. Staten har 145 milliarder til gode. Nu bliver lønmodtagere trukket i løn. Du se, hvad ørerne siger? Nå, ja. Okay. Inden du trykker på ham. Okay. Han er sådan en jubeloptimist med det der, hvor han er sådan lidt, og derfor har vi valgt at gøre den her tjeneste. Altså på den der måde, sådan, nu gør jeg noget godt for jer, så I kan få bedre økonomi. Prøv bare at spille. Vi tager jeres penge. Play that clip. Det er helt forfærdeligt. Politisk aftale, som hjælper flere danskere til at afdrage deres gæld til det offentlige, og også at slippe af med deres gæld. Og det er vigtigt, at vi også giver et perspektiv for mennesker, også dem, der har mindst, til at man kan blive gældsfri.
Og derfor er der rigtig mange gode elementer af den her aftale, som grundlæggende set, som jeg også siger, altså får flere til at afdrage på deres gæld, og også hjælper flere ud af deres gæld. Så vi sætter renten ned fra i dag 8% til 4%, og det vil betyde, at flere har nemmere ved at slippe af med deres gæld. Det vil også vende den gældskurve, som er. Og så for den enkelte, så er det rigtigt, at dem, der tjener mere, kommer til at kunne blive indeholdt lidt mere af deres løn. Og dem, der ligger i lavindkomstgruppen, de vil omvendt sætte den sats lidt ned, sådan så at de har nemmere ved at få afdraget på deres gæld. Og så laver vi en masse initiativer for at hjælpe dem, der har mindst både lønindkomst, men også er socialt udsatte med at slippe ud. Altså sørge for, at flere får lavet frivillige aftaler med gældsstyrelsen, så man kan komme af med sin gæld, hjælper dem, der er socialt udsatte, sætter mange flere penge af til gældsrådgivning osv. 20 millioner. For at sørge for, at så mange danskere som muligt kommer ud af den gæld, som jo også er tyngende for mange familier. Okay. Ja, selvfølgelig er den tyngende for mange familier, din klovn. Han startede, ved ikke om du hørte det til at begynde med, men der siger han, at vi har lavet aftalen for at hjælpe familier til at komme ud af gæld. Ja, hvilken hjælp? Hvilken hjælp er det, at han tror, at han via et fucking system kan få folks økonomi til at give bedre mening, end folk selv kan? Jeg synes, det er så hul i hovedet. Men aftalen går ud på, at man i langt større grad kan suge pengene ud af folks konti. Ja. Før man får udbetalt sin egentlige løn. At fra næste år, så hedder det, at du har en løn, lad os sige, du tjener fucking 20.000 kroner om måneden. I don't know. Lad os sige 20.000 kroner om måneden. Så kommer skat ind, og så siger, vi skal lige have vores 43%. Eller hvor meget det er. ATP tager deres kort, så tager skat deres kort. Så står du tilbage med, hvad fanden skal vi sige, 12.000 kroner for eksempel. Ikke? Ja. Og cirka. Og de 12.000 kroner, Der går de så ind, og så siger de, du tjener ikke super meget, men du tjener over lavindkomstgrænsen. Så det vil sige, at vi kan tage, hvis det er lavindkomstgrænsen, så hedder den 400 kroner flat fee. Men men den kan hedde fra 4% til 60%, hvis jeg husker rigtigt. Ja, det er rigtigt, tror jeg. Men lad os lige prøve at tage at gennemgå noget af det her, fordi at de har jo gjort det så simpelt som muligt. Og det kigger vi på, og så kan vi sige, haha. Sygt nok, men det er ikke det hele. De har lavet det her faktaark, nedbringelse af danskernes gæld til det offentlige, og lige om lidt, så tager vi den reelle aftaletekst, fordi det her, det er bare sådan, det er minimalt. Flere skyldnere skal afdrage på deres gæld. Alle gældstyper skal afdrages. I dag bliver skyldnerne med de laveste indkomster automatisk sat til afdrag på få udvalgte gældstyper, som for eksempel biblioteks- og parkeringsbøder. Fremover skal de afdrage på alle gældstyper, det vil sige også ubetalt skat, underholdningsbidrag, underholdsbidrag, forsyningsafgifter med mere. Eller hvis du har en politiet, du skal have penge til. Hvor mange af de her mennesker, der har alvorlig gæld til det offentlige, tror du, består deres gæld af biblioteksbøder? Jeg tror det ikke. Nej. Skyldnere med de højeste indkomster skal betale mere. For skyldnere med de højeste indtægter hæves den andel af indkomsten, der skal afdrages fra 40% efter skat. Fra 40% til 60% efter skat. Det er fandme også en ordentlig hak. Ja, en ordentlig hak. Hvis jeg tjente mange penge og var lønmodtager i Danmark, og jeg havde en eller anden skattegæld, og det har jeg jo, jeg har en skattegæld på 15 millioner, har jeg jo lige fået. Gå ind på min Instagram, der kan I se. Tillykke med den, i øvrigt. Ja, tak. Mm. Altså Instagram eller skattegælden? Jamen, begge dele. Jamen, det er da også fantastisk. Lars, at Lars Andersen, 2022. Hvordan er dit brugnavn er? Det er Lars Andersen, 1620. På Instagram. Mayflower. Ja. Året for Mayflower. Det er det, jeg har det fra. Mm. Nå, men hvis jeg, lad os sige, at jeg havde et højbetalt lønmodtagerjob, og jeg lige pludselig begyndte at blive trukket 60% efter skat, så vil jeg sige, ved du hvad, jeg kan godt programmere ned fra de schweiziske alber. Ja. Jeg trækker splitten nu, og jeg gider ikke, at de her parasitter, de har deres store fede myggesnabel ind i min økonomi, så nu er jeg den, der er fløjet. Det tror jeg faktisk kommer til at blive tilfældet for i hvert fald nogen af de her mennesker, fordi man gider ikke at være et skrin. Nej, renten halveres, det er fremragende, og det burde den også. Burde være meget lavere faktisk, men den plejer at være 8% om året. Nu ryger den ned på 4% point om året. Så er der bedre overblik på gælden til det offentlige. Det er sjovt. Jeg havde en, det har vi slet ikke snakket om podcasten, og ikke fordi vi skal ind i dybden med det, men skat, de går ud og fisker nogle gange, tager de lige snoren ud, så ser de, om de kan hæle folk ind. Og det skulle ramme mig. Og så måtte jeg jo sidde og snakke med dem 2 timer. De mente, at jeg skyldte nok penge til, at jeg var sigtet for skatteunddrag for 250.000.
Det var jeg så ikke, men og det var jeg jo så heller ikke til sidst. Godt arbejde. Ja, det var som du også sagde, det var en god timeløn besparelse eller sådan noget. Men det er sådan noget, så fisker de lidt efter det. Og der havde de så, jeg boede i udlandet, der har været noget skatteuoverensstemmelse, hvor de mener, at jeg betaler skat, betaler topskat, og fundet noget skat. Den ligger vi at kæmpe lidt frem og tilbage med. Det har vi gjort i 6-7 år. Og så jeg siger jeg til hende, jeg snakker med, siger, altså, nu bliver du ved med at snakke om min gæld til skat. Hvad er det, jeg skylder? Så siger hun, ja, men altså, jamen, jeg har prøvet flere gange at komme i, altså, at få hul i hos Gældsstyrelsen, men de kan ikke gøre det op. De kan ikke gøre det? Jamen, hvis I mener, jeg, altså, hvad skylder jeg? Hvad, altså, så må vi sgu da komme med et beløb. Jamen, de kunne ikke komme med et beløb. Og det er jo så fint her, hvor der står bedre overblik over gælden til det offentlige, kommer der aldrig nogensinde til at ske. Men fra 2022 skal alle skyldnere med gæld til det offentlige over 140 kroner som minimum have en årlig orientering om størrelsen af deres gæld. De ved ikke, hvad folk skylder. Det er et stort shitshow derinde, og det er rigtig ærgerligt, fordi det er meget svært så at kunne lave en aftale om at afbetale sin gæld, hvis man ikke... Men på en måde kan man jo sige, altså det er både godt og skidt, det er godt, at de er så inkompetente, at de ikke aner, hvad de selv går og laver. Nu har jeg rimelig mange år ikke kunne købe en lejlighed, for eksempel. Ja, det er rigtig nok, hvis man har aspirationer. Et liv, man godt kunne tænke sig at leve. Ja, hvis man vil leve et sådan mainstream liv, hvor man selv ejer sine ting og ikke laver nogle fiksfakserier for at undgå de her 20 bander, der haver rundt og kalder sig selv skat, jamen, så er det rigtigt nok, så er det lidt irriterende. Der implementeres desuden en digital betalingsløsning, som skal gøre det lettere at betale. Udsatte skyldnere skal hjælpes, og det er fremragende, men det er slet ikke nok. Det her hele deres pakke burde udelukkende handle om det her, fordi at mængden af gæld, som folk ikke kan betale tilbage på. Jeg siger folk, der bor i København på gaden, for eksempel. Bedre muligheder for eftergivelse. Der indføres en ny ret- og pligtordning, hvor skyldnere, der gør en indsats og tager initiativ til at forbedre deres livssituation, kan få eftergivet en del af deres gæld til det offentlige. Det vil sige, at man ikke går ind og laver en gældsanering, men at man beviser, at hey, nu prøver jeg faktisk at leve nogenlunde normalt. Mm. Og så kan de så gå ind, og så kan de sige, okay, hvad kan vi se, at du inden for en given periode, det har de ikke defineret, men lad os antage, hvis det er ligesom gældsanering, så tror jeg, det er 5 år. Hvor meget kan man betale af hen over de næste 5 år? 0 kroner. Så jeg vil skyde på, det er noget i den stil. Jeg tror, gældsanering, der hedder den maks 3.500. Nej, minimum 3.500 om måneden, man skal betale af. Her der kunne det sikkert være alle mulige random beløb. Så det kan også godt være en anden måde, hvor man ligesom kan skubbe ting væk fra gældsanering og hen på, at du skal betale mere, eller hen over en længere periode, eller... Så det er sådan en... De beskriver det ikke, men nu er vi også kun inde i bittesmå punkter her, vi kan tage. Og prøv at høre, vi skal ind og... Lige om lidt, så skal vi ind og trolle politiet ind på deres Twitch, men de er også på, de starter bare kl. 16, men vi kan sagtens tage det 5 minutter over, eller 10 minutter over, så nu kører vi lige men, det her. Men skal vi også lige drage det her op på et lidt højere principielt niveau? Eller vil du gerne rode rundt i nogle flere detaljer? Jeg har lidt detaljer her. Du har, mig at rode rundt du har 70 sider. Nej, jeg har 8 sider. Men det er ikke alle 8 sider, vi skal se på. Vi skal lige lidt igennem det, men det er vigtigt, det her. Altså, det ligger dit hjerte nær, kan jeg fornemme. Jeg synes bare, at skattevæsenet er så unfair, og jeg synes, det er så vildt, at der er så meget, de ikke har styr. Prøv at høre, jeg stemte på Claus Riskær sidste gang. Mellem os to og 410.000 mennesker lytter til det afsnit næste par dage. Jeg er ikke super tosset med Claus Riskær. Altså, men jeg var fucking elvild med, at der var nogen, der gik ind og så siger, nu vil vi gerne lave om på skattesystemet. Jeg synes, at det er på sin plads. Det er forældre, der kan ikke være flere lapløsninger, der går ind, og så siger de, åh, nu sætter vi penge til et nyt IT-system, som kommer om 8 år. Det er bare sådan lidt, ja, om 8 år bor vi i en VR-verden, eller sådan et eller andet. Eller om 8 år, så er der en atomkrig. Eller om 8 år, så det er sådan, vi skal tænke fremadrettet. Men de har ikke styr på en skid. Nå, men månedlig afdrag nedsættelse for de allerlaveste. I dag kan der trækkes 400 kroner. Nej, fuck det. Vi hopper ind på den her aftaletekst. Jeg gider ikke mere med den der lille lort ind. Sådan der, bum. Og i øvrigt, så vil jeg lige give et lynhurtigt skud til Benny Gameplays, der sender 50 kroner og skriver, hej, nogle liberale narkokapitalistiske boganbefalinger. Keep up the good work, dreng. Er der en boganbefaling, du lige kan give, imens jeg sætter mig foran yes, mit... Der er jo altid Rothbard's For a New Liberty, og så er der David Friedman's The Machinery of Freedom, som handler om, hvordan man kan lave en verden uden stat, sådan rent praktiske løsninger. Og så kan man jo læse Bastiat's The Law. Og en klassiker, som hvis man er mere sådan skønlitterært, der hamrer pointen hjem fra side 1 til side 800, så kan man jo kaste sig over Ayn Rand's litteratur. Ja. Hun var ikke anarkokapitalist, men hun er lidt derovre. Men er Ayn Rand en pige?
Ja, en russisk kvinde med pagehår. Jeg tænkte, det var en mand. Tror du, jamen hun har også, altså hun har en mandlig udstråling. Er der også nogle sådan rand politikere i USA, er der ikke? Ja, det er Rand Paul. Ja. Det er Ron Pauls søn. Tror du skal have et kursus i amerikansk anarkokapitalisme? Nej, ikke nødvendigvis. Det er de ikke, men i hvert fald liberale. Jeg ved godt, hvem Rand Paul er. Altså, men, han er jo opkaldt efter Ayn Rand. Altså, grunden til, at han hedder Rand, er jo, fordi Ayn Rand hed Rand til efternavn. Gammel, kammerat fra der boede Helsingør, som var op og lave valgkamp for ham for nogle år siden. Det er også lige meget. Okay, Lars, jeg sidder her, og så tænker jeg, jeg kan godt gøre det her på 20 minutter, men jeg kan nok ikke gøre det på mindre. Jeg ved, altså, det må du selv om. Altså, vi skal jo ikke sidde og slås om, hvad vi skal bringe midt i vores podcast, men er det ikke bare langt og nedslående og teknisk, og er det ikke noget, du interesserer dig mere for, fordi du lige har haft den her ekskursion? Jeg synes, det er helt vildt unfair. Jeg går meget op i retfærdighed. Jeg synes, det er et ekstremt uretfærdigt. Så spørgsmålet okay, hvis du så skal sige på 2,5 minutter, hvorfor synes du det her, det er en lortaftale? Nu kører vi det principielt. Okay. Nu skal vi okay. Okay, jeg er bange for, at der er nogle ting i det her, som vi hopper over, for nu skipper vi over nogle ting, som faktisk er meget reelt. Men vi kan sige, at til næste gang, så tager vi nogle uddrag fra det også. Er ikke ja. Det, vi kører med? Det er godt. Og så vil jeg vil også gerne lige sige noget om selve det overordnede i, at staten overhovedet har adgang til at have fat i folks penge, inden de bliver udbetalt til ens konto. Den her idé med kildeskatten, som blev indført i 1973, altså hvor arbejdsgiveren får et bidjob som skatteindkræver. Altså alle jeres arbejdsgiver derude har jo et bidjob som skatteindkræver, fordi at de er blevet sat til under trussel om fængsling og indkræve jeres skatter for jer og indsende dem til staten, inden I får jeres penge. Det her system, det er jo sådan set bare en viderebygning af det, og en udnyttelse af det, nemlig at vi har sådan en slags klientstat, hvor pengene rammer andre, før de kommer ind til jer. Så staten vil kunne blive meget, meget mindre, altså staten vil ikke have det vækstpotentiale, den har haft de sidste 50 år, hvis kildeskatten ikke havde eksisteret, fordi så skulle folk selv indbetale manuelt deres skat, hver gang der skulle betales hvert år, hvis det var sådan en samlet skattebetaling. Og jeg kan godt love jer for, hvis folk først ser, hvor meget de egentlig betaler i skatter og afgifter og alle mulige forrygte ting, så vil de have et negativt syn på velfærdsstaten, fordi de kunne se, hvor dyr og elendig den i virkeligheden er, når de selv manuelt skal betale. Men folk, de tror nærmest ikke, de betaler skat i dag, fordi de får bare deres penge på kontoen, og så kan de bruge dem, og så ser de aldrig de penge, de har betalt til Mette Frederiksen og Magnus Heunicke, der går til at føre krige og føre krig mod folks frihed og privatliv. Så kildeskatten er en af de ting, jeg aller helst vil af med, og uden kildeskatten kunne det her vanvid ikke eksistere. Man skal kunne provide for sig selv, før man skal, og for sin familie, før man skal kunne provide for staten. Det er simpelthen ikke, staten skal ikke være nummer et. Staten skal ikke have, bare det, at de skal have over 50%, det er jo fuldstændig sindssygt, men at de ender med at komme op i de der procenter, så du ender med at have ingenting tilbage. Altså, det er fuldstændig hul i hovedet, så jeg synes, at, og det er, jeg skal sige, hvem det er, der har indgået den her aftale, det er Venstre, Danmarks Liberal Parti, Socialistisk Folkeparti, Radikal Venstre, Konservativ Folkeparti, Liberal Alliance, Alternativet er enig med regeringen om, at skulle trække flere penge ind fra folk. Jeg synes, det er så fucking sygt i hovedet, at man overhovedet kan gøre det. Vi står med en fod ind i en recession. Jeg tror, hvad er man? Halvanden fod i en recession. Nej, det kommer, jeg tror, det kommer til at blive slemt. Jeg tror, det kommer til at ske nogle vilde ting, der for 2008 crashede. Til Aline Eggenskid. Ja, jeg er til Aline sådan en tur i parken i solskinsvejr med ternet tæppe og flettet piknikkur. Jeg har det som om, at dengang, der var de en lille smule bevidst om stadigvæk, at vi skal en lille smule bevidst om økonomi. Nu er det som om, at det er slet, penge? Ja, det ved jeg ikke. Det er bare noget, vi trykker. Så kort og lang er, folk har bedre styr på deres økonomi, end staten har. Og det er fucking til at rive et stort hul i det her, for jeg synes, det er rædselsfuldt. Men vi kommer ordentligt ind i det senere. Nu er vi til gengæld inde på politiets online patrulje, og Lars, der er regler. Vi får del med kørt nogle emner igennem her. Der er nogle regler.
Chat rules. Politiets online patrulje. Hold den gode tone, Lars. Hold nu kæft. Hold den gode tone, Lars. Dette er ikke et sted for politiske budskaber. Det skal vi jo så teste. Ha' respekt over for hinanden og hygge jer med streamen. Ja, ja. Vi kan sagtens hygge os med streamen og have respekt over for hinanden. No problem. Prøv at se deres baggrund. Nu sidder han og taler i telefon, ham her. Ja, han... skal vi have noget lyd på? Ja, skal vi se, hvad... Okay, der er faktisk ikke lyd på, og det er så det er åbenbart... Det er computeren, der er skruet ned. Nej, jeg tror simpelthen, at de skriver også ude i kommentaren her, der er ingen lyd. Så politiet... Okay, så vil jeg gerne... Vi laver vores første raid. I går ind på twitch.tv/politiets online patrulje, og så skriver I, der er bedre lyd hos ytringspligt. Det er ganske enkelt. Det er ikke et politisk budskab. Det er ikke, det er ikke noget som helst. Det er bare... Der er bedre lyd hos ytringspligt. Hvordan kan vi vise linket på en bedre måde? Nu skal jeg lige se jeg her. Jeg kan smide linket ind i chatten. Jeg smider linket ind i vores chat. Kan man overhovedet det? Ja. Jeg kan, fordi jeg er administrator på den. De kan ikke, fordi at YouTube og links og sådan noget. Men lige nu, der kan I se chatten lige så vel som Claus, I se Peter Keller spørger, skal I ikke på arbejde? Det er jo også et ret godt spørgsmål, kan man sige. Fordi de kunne være ude og løse rigtig kriminalitet. Men i stedet for, altså prøv at tænk, hvis man skruer tiden 20 år tilbage eller sådan noget, der eksisterede gaming også online gaming og sådan noget. Tænk på, hvis man havde fortalt folk der, at der ville sidde en mand i uniform og få skattepenge for at sidde og streame på Twitch. Ja, det er helt hovedligt. Man havde tænkt, er det 1. april hele året eller hvad? Men det er det ikke her. Der sidder en mand i uniform med sådan et gamer headset og... forsøger at få lyd på deres stream. Og man kan sige, at med alle de penge, de har til rådighed, så burde de vel have kunne få lyden til at fungere. Men åbenbart ikke. Åbenbart ikke. Jeg skal lige se, om jeg kan logge ind på min også her. Der er jo noget med, at man skal have en bror. Du kan jo ikke komme til, Lars. Jeg kan ikke noget. Man skal have en bror. Er der nogen, der har skrevet noget derinde nu indtil videre? Der er der blevet skrevet... Der er simpelthen... Ej, vi må lige have nogen... Kom nu, drenge. Alle herinde har telefonnummer bekræftet. Eneste måde at chatte på. Hvad? Skal man det? Nå, for fanden. Så man... Alle jer, der har taletidskort derude, I ryger bare på der og bekræfter det på et taletidskort, de ikke ved, hvem er. Det kan jo stadigvæk lade sig gøre i dagens Danmark. Men det stopper nok ret snart. Men det ser ud til, at hvis man ikke er super god til mundaflæsning... Så det, ved du hvad, hvis jeg skulle gætte, ikke også, så sidder der en eller anden knap på hans headset, hvor den er bare muted. Helt seriøst, det er bare sådan en, så virker den igen, der er garanteret. Ring til ytringspligt, hvis I har brug for hjælp til lyden, skriver Claus Peter Keller. Let's fucking go. Callison for the win, skriver, der er bedre lyd hos ytringspligt. Hvor er det fucking stærkt. Let's go. Godt nok, så det begynder at spille. Jeg synes også, at kommentaren skal I ikke på arbejde, den er meget god. Skal I ikke opklare noget kriminalitet eller noget i den dur? Der står simpelthen, man skal være subscribed i 10 minutter. Okay, subscribe til dem. Vi holder en kørende i 10 minutter. Det gør det. Vi holder en kørende i 10 minutter. Man skal være subscribed i 10 minutter. Okay, de har lukket lunden ting. Lidt i forhold til, at der nok er nogen, der ikke er så glade for det her initiativ, eller måske bare politiet generelt. Men subscribe er vel ikke, at man betaler penge til dem. Det er vel bare, man følger eller sådan noget. Verified accounts only chat test. Politiets online patrulje require phone verification to participate in chat. Please verify your account with a mobile phone number. Jeg har ikke noget signal hernede i den her bunker. Skal vi se, om der er nogen andre, der har skrevet herinde. Det er stille leje med chat. Ja, vi har tabt. Hvad skal vi se, hvad vores chat skriver? Vores chat skriver... Der kommer noget lyd på her. Hold da, pisse. Kan I høre mig derude nu? Ej, hvor er det sindssygt. Vi kan godt høre dig her, online politimand. Nu er jeg igennem, ikke? Men, jo, det er du. Lige med, nu kan I ikke høre Discorden, desværre. Hvad? Ja, vi snakkes ved et... Men det sjove nu her, det er jo faktisk, at der er flere, der ser med på vores, os der ser dem, end der ser på dem lige nu. Det er fantastisk. Der var faktisk mange af vores, der måske også sidder og ser med på deres, så der er noget bleed over lige nu. Ja. Det virker nu så for satan, skriver folk derinde. Okay, men altså 10 minutter, det må vel være 5 minutter nu. Det er åbenbart kun deres venner, som må chatte, der anskriver shotgun an. Hold ud en halv time mere YouTube. Hold kæft, en joke, politiet spiller tid på det her, skriver Pixen Pokes. Det er jo ekstremt fristende at trolle politiet, skriver Kasper Larsen. Unknown skriver, man kan bruge noget som SMS PVA. Der kan man få telefonnummer til at bekræfte sig selv. Okay, det ved jeg ikke noget om. Det plejer bare at bruge taletidskort. Men indtil videre spændende chat fra der, eller spændende altså stream, de har kørende. Han er virkelig en personality, ham der. Han er den nye Jack-style.
Ja, det Han siger ikke meget, det er ikke meget, han interagerer. Hey, hvad så publikum, velkommen tilbage til min nede. Kan I høre mig nu? Kan I høre mig nu? Ja, kammerat. Ja, nu har jeg ikke, jeg har i hvert fald ikke dobbelt på nu, så jeg ved ikke. Jeg ved lidt ikke, hvad der er i vejen. Nå, jamen, så ser det ud som om, vi er ved at være det. Hvad hedder ham her manden, mon? Han hedder et nummer. Jamen, og han havde et nummer på, da han lige lænede sig lidt tilbage. Kunne man godt se, at han havde et nummer på. Ja. Ja, der kan man se det. Jeg kan ikke se, hvad nummeret er, men... Nummeret, det er G1869. Hej politi, Jørgen Fisse 42. Siger han. Nej, det er nogle grimme ting, der bliver skrevet derinde. Deres chat. Ja, altså, I er nødt til at gå ind, og så skal I abonnere til deres kanal, før man kan... kan skrive noget, men lige nu der venter vi bare på, at der er et par godkendte folk, så vi kan få skrevet lidt crap. Perfekt, ja. Jeg ved ikke, hvem han snakker til. Nå. Det er politiledelsen. Hov, nu fik Gies her at skrive ord. Skal du ikke have en af de fede mikrofoner, sted, som ytringspligt også har? Let's go. Let's go. Men det kan vi nok leve med. Men det er jo den sindssygeste stream. Hvad sker der nu? Hvad er det, de har taget op her? Han sidder og ruder rundt i indstillinger. Eller hvad? Jo. Collapse, let's go collapse, skriver der. Ingen problemer med lyden hos ytringspligt, by the way. Sådan. Godt collapse. Ja, let's go. Men jeg skulle lige være, jeg gør med det. Nå, men altså, prøv at høre, jeg tænkte, det ville være, jeg havde et helt andet forestilling af det her setup. Jeg tænkte, at ham dyvden ville have styr på sine ting. Og så tænkte jeg, at man bare kunne skrive fucking alt muligt lort. Men nu venter vi lige til der er gået nogle minutter, og så sender vi en command ud, og så ser vi, hvor mange der skriver den pågældende command. Har du nogle idéer til commands, Lars? Til commands? Noget som vores lyttere ville kunne gå ind i chatten og skrive. Ja, nu skal jeg lige tænke mig voldsomt om... Altså, jeg vil nok... Jeg synes, det er meget sjovt at spørge, om de ikke skulle løse rigtig kriminalitet. Eller spørge, om han ikke har et indbrud, han skal skrive på, eller et eller andet den retning. Mm. Men det er faktisk det, folk skriver i chatten i forvejen. Det er jo også lidt ja, sjovt. Ja, det er jo fantastisk, faktisk. Ja. Let's go, betjent 3. Kalder de bare hinanden for betjent 1, 2 og 3, eller hvad? Hold kæft, mand. Ja, okay. Jamen, sikke et show. Men altså, vi er oppe på 476 concurrent viewers. Vi er på det højeste, vi har været under hele streamen. Vi sidder og ser på politiet fumle med deres teknik. Så det er jo helt fantastisk. I vores egen chat skriver der 5 minutter efter, man har bekræftet. Okay. Bruger det statens penge på spil? Det gør de jo selvfølgelig nok. Så nu har jeg sat os op i det modsatte hjørne af ham. Så bare udvælge 2, og så kan vi komme i gang. Det er perfekt. Nu kan vi komme i gang, siger politimanden. Et eller andet. Dealer daller. Okay, nu vil jeg gerne bede alle jer, som der har været inde på deres Twitch, om følgende. Lige så snart jeg siger go, ikke før jeg siger go, men når jeg siger det ord, som jeg lige har sagt, så går I ind, og så skriver I tryk F, ja, hvis I synes, at skat er snyderi. Så skal I skrive det, tryk F, hvis I synes, skat er snyderi. Og så ser vi, hvor mange i deres chat, der skriver F i chatten. Og det er sådan noget meta-engagement. Go, lad os se, om vi kan få fat på nogle. Og så skriver I bare, skriv F, hvis I synes, chat er skat er noget teori. Og så ser vi, om der er nogen, der skriver det, jeg lige har sagt. Om der så er nogen, der går ind og skriver F i chatten, om nogle af deres egne seere, som måske også synes, at skat er tyveri. De har lige nu 361 concurrent viewers. Vi har 110 mere. Ja, okay. Så, og deres content er jo, altså jeg vil sige, til trods af alt mange viewers, når man tænker på, at makkeren har sagt ord, der er... Lotte, jeg kan ikke få lyd. Ja. Hvad er der galt? Jeg ved simpelthen ikke, hvad der er sket. Og Figgis skriver, skriv F ved skattesnyderi. Let's go, let's go. F, sådan. F skriver Krauls. Det er fandme i orden. Nu starter den. Collapse skriver, skriv F, hvis I synes skattesnyderi. Let's go. F skriver lille tykke abe. F skriver Sibelina. F skriver Peter Swaller. F skriver Callison for the win.
Hold kæft, var det stærkt. Det er stille, vi er stille og roligt begyndt at varme chatten op. Kan du mærke det? Mads Ibum skriver F. Tak for mad, skriver F. Hold kæft, var det i orden. Det er den dårligste Fortnite stream, jeg har set i mit liv, det her. Det er bare sådan, ninja sidder bare og bliver fucking cringe over det her. Hold kæft, var det stærkt. Men hvor er det simpelthen. Altså, bare gakkelagt det her. Du er muted, din mic er rød, skriver Pingvin 19 TV. Det er altid godt at blive korrekset af en, der hedder noget med Pingvin. Det er altså, stream startede for 16 minutter siden. Det er sindssygt, det her. Altså... hvor er det for en grineren? Okay, det var vores første. Det var vores første bomb. Vores første bomb. Jeg ved godt, hey, det er jo ikke fordi det vildeste vi laver lige nu, men jeg synes det er lidt sjovt. Der er faktisk vores chat, der skriver alle folk bare FFFFFFF. Hold kæft, mand. Nu tager han sit headset af og sådan kigger på det som en eller anden stenaldermand, der har fundet en altså, jeg er helt mobiltelefon. Han ser helt forbløffet ud. Hvad foregår der her? Vi kan jo sidde og vi kan dupe ham. Okay, jeg duper det, han siger. Ja, den virker jo ikke rigtigt. Jeg har... Nu går jeg lige over og gider. Altså, for skattepenge. For skattepenge. Det er også en vild nok baggrund, de har bag sig. Det, der er ikke noget LED-lys, der er lagt ud. Der er eller sådan noget en politi... De der skumgummiplader, man sætter på eller sted. De har bare sådan to roll-ups. Og en... Det ved jeg ikke, hvad det der det er. En, hvad tror du, den der dims der? Det er... Det ligner sådan... Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Er det kamera? Det kan det ikke være. Hvorfor filme bagfra? Ja, det ved jeg slet ikke. Det er sjovt, de fik det til at virke, og så fik de det ikke til at virke. Nej, men nu er vi oppe på 478, hvor vores stream bliver bedre af, at vi ser deres stream, der ikke virker. Det bliver eddermame med et under, hvis man hører det her på podcast. På, sorry, lydlyttere. Så I skal bare, I skal se det på YouTube, ellers er det ikke særlig sjovt. Det Luxen skriver, ytringspligt har bedre lyd. Der er bedre lyd hos ytringspligt, skriver Krig 0802. Det er nemlig rigtigt. Hold kæft, hvor er det grineren. Der bliver sagt, spild af tid, kom nu i gang, skriver Quakers. Ja, de bomber rimelig meget nu, altså. Hvor er det åndssvagt. Vi har fået en 20 kroners superchat fra Allan Frank, der sender et F og en græd grin emoji. Tak for de 20 kroner. Hold kæft, hvor er det bare helt gakkelagt der. Nå, men altså, så ved vi da, hvordan det er. Jeg tror, vi har fundet ud af, hvordan man... Amatører er der en, der skriver. Og DK Hexican, tak for de 17 kroner for en fact. Men det er ikke galt. For satan. Krypto beskattes med lov fra 1922. Jamen, det er betjent 02. Tak for de sagt penge. Superchat. Hvad siger han? 0202. 0202. Lyden, går man igen. Jeg skulle bedre over på ytringsblik på YouTube, skriver Mac X. Hvor er det stærkt. Og kæft. Applied Demo Logic skriver, det her seriøst? Det er helt galt. Yes. Nu er der nogen, der også smider links ud til Lars Andersen. Chat! Ser du det? Der er en, der hedder Lars Andersen. Chat. Ja. Det er sjovt. Hold kæft, hvor er det grineren. Lyden er langt bedre på ytringspligt, skriver Applied Demo Logic. Og Quaker smider også et link til vores sted. Let's fucking go. Hvad er det åndssvagt? S. Jiang skriver, ytringspligt har bedre content. Det er korrekt. Lige nu er det, altså vores content bliver det samme content, som vi har. Ja, men vi sidder og har en fest over, der ham der er rimelig presset. Så det... Han får løn for at sidde der. Vi kan jo svare på hans spørgsmål. Lidt. Adrian 03333 skriver, hvad betyder jeres stjerne på skulderen, at politiets online patrulje? Hvad siger du tidligere politibetjent? Ja, det betyder bare, at han er politiassistent, og måden... Man får den store stjerne på skulderen. Er det tøntes, eller hvad? Er blevet ændret, siden jeg var inde. Nu er det noget med, at man får den efter 12 år først, noget den retning, hvis nok. Det er sådan en anciennitetsstjerne. Yes. Hvis man er der længe nok, så får man den der store stjerne på skulderen. Der er ikke, man gør ikke noget specielt for det, andet end ikke at blive fyret. Okay. Okay. Så tager vi... jeg tænker, at nu gider vi ikke at sidde og glo på det her amatørshow længere. Vi tager en sidste ting her, og den sidste ting, vi skriver... Det er... Jeg tror, det er på nu. Så det er simpelthen bare 80 mikrofonen, jeg gik i, eller hvad? Han sidder stadig og beder om hjælp til teknikken. Nå. Jamen, da han kommer hjem, og så siger han til konen, hold kæft, hvor har jeg bare haft en lang dag. Ja. Nu er ja. Det er lidt sjovt, fordi vi har streamet før, og der var ikke nogen problemer, men det er som om, at den ikke gider optage over Discorden igen, så de kommer ikke til at kunne høre det, du siger. Kunne ikke skrive 25 minutter senere, hvad din timeløn marker. Så
Er det lidt den liberale skriver, går min skattepenge seriøst til det her? Har I ingen skam i livet? By the way, ja, det er så, fordi, bedre at, ja, sidste uge, hvor vi gjorde det, så virkede det fint, og nu her, så driller det lidt. Ja. Kitty Petrus skriver, stop med at tage helium, der er bedre lyders ytringspligt. Og de der ting, de popper åbenbart op. Alex skriver, skal ikke invitere ytringspligt ind og hygge med dem. Det skal åbenbart bare lige komme. Propigask skriver, bedre lyd ved ytringspligt, faktisk. Nej. Nå. Okay, for ham. Nej, lad os, jeg vil gerne lige bede om, at vi laver en skud ud til mænd. Det her, det er vores gode gamle, og vi har lavet den før. Vi lavede den en gang hos... Men var det nu? Det var Valnat-streamen. Ja, hvad var det, de hed? Var det ikke de der to DR-fyre? Okay. Her går det godt. Her går det godt, ja. Så det er det, vi kører nu. 3, 2, 1, let's go. Skud ud til mænd, og så ser vi, om han reagerer på det. Og hvis han bare siger, hvad betyder skud ud til mænd? Så er det, ja, lige præcis. Du har en god mic, det er helt, helt tydeligt. Er det mikrofon, du har stående, eller hvad? Vores skattekroner på arbejde. Ja. Okay. Er det en, der skriver? Apply the mode. Okay. The mode logic. Vi har også en mikrofon stående her, men... ja, Stark 99 skriver, skriv F, hvis lige, Alex og Lars bør blive to i en statsminister. Det kan være, vi hiver den tandebro. Skud til mænd, skriver Skovsende 79. Let's go. Skud til mænd, kommer fra Figas. Hej Lars, Alex. Hvor er det stærkt. Du kan se... Han viser sin bamse nu, eller hvad? Her har vi den. Viser sin mikrofon. Åh, det er sådan en Yeti Blue. Den har jeg også derhjemme et eller andet sted. Men det kan være, den kommer op næste gang. Han er bare så meget jyde. Skud til mænd, skud til mænd. Kitty Petri, Landification, Jack Kommer Tjøren også på Discord, eller hvad? SG'ang. Sådan. Hold kæft, hvor er det stærkt at se, folk. Den har vi taget. Ja. Okay. Prøv at høre, jeg... Det slukker vi for jorden. Jeg gider ikke at høre mere på ham, fordi det, der skete, da vi bad om, at alle skulle gå ind og skrive skud til mænd, det var, at deres seertal steg til 500. Og jeg tror godt, det kan, vi kan have boostet noget ved, at folk lige pludselig gik derind. Så forlad venligst deres stream igen. Kom herover, så runder vi det af, fordi at, vi skal ikke give dem views. De skal ikke have noget godt fra os. Åh, nu skulle falde. Nu er vi nede under 500 igen. Sådan. Godt. Folkens, jeg tænker, at vi... det her er ikke det sidste, man har set til os med politiet. Næste gang, så gør vi det endnu bedre. Og meget, meget, meget bedre faktisk. Vi skal lige have fået fat på det. Kan være, vi skal prøve at lave et afsnit, hvor vi lige ringer op til Mark og høre, om han kan give nogle tips til, hvordan man på bedst mulig vis bomber raider politi på Twitch. Men for nu, hey folkens, vi er tilbage igen på et eller andet tidspunkt. Har vi tid til Patreon? Jeg har nok ikke så meget. Jeg skal ud og få nogle tæv. Vi er tilbage med en Patreon og med hele muligheden. Meget snart. Men hvordan kommer man ind på vores Patreon og støtter podcasten, så vi kan fortsætte med at lave det her vidunderligt gode stykke i stedet for arbejde. At få statsstøtte, ligesom politiet, der ikke har nogen teknik? Ja. Ja, man kan være ind på patreon.com/ytringspligt. Man kan også gå ind på ytringspligt.com, der har vi merchandise, og så har vi en aftale med StrongVPN. Der er et link ned i beskrivelsen, så hvis du godt kunne tænke dig at have en VPN, og du godt kunne tænke dig at støtte podcasten, så det er jo faktisk et match made in heaven. Og så tror jeg, at du skal ud og have tæv, og jeg skal ud og have sol. Så Struer Downtown, here we come. Og som Kitty Petri siger, fuck, var I awesome, drenge. Prøv at høre. Tak. Hele banden. Ja, og til vores chat også. Vi ses derude, og have det godt. Og til alle studenterne, for helvede, bad nu nøgen i et springvand eller et eller andet. Ja, gør det. Gør det for helvede. Gør det for helvede.